Hej med jer, jeg hedder Marianne, og jeg er ked af, at jeg ikke kunne være med jer i dag, men til gengæld så vi lavede den her lille video, så at jeg kunne få lov til at fortælle lidt om min vitaminindsprøjtningsoplevelse, som jeg gerne vil dele med jer. Jeg har fået 4 omgange af indsprøjtningerne her imellem brynene og lidt hen over øjenbrynene, hvor man godt kan have lidt hårde rynker herude, og så også selvfølgelig de der lodrette, som man helst ikke vil have så for mange af, og faktisk slet ikke nogen her imellem brynene. Og derfor har jeg også i mange år fået Botox, og det har jeg været rigtig glad for, hvor jeg har været helt glat her. Det er jeg ikke nu. Man kan stadig se mine linjer imellem øjenbrynene, fordi jeg kan stadig bruge dem. Det vil sige, at det giver mig et mere levende udtryk. Og jeg er sådan en, der bruger mine øjenbryn rigtig meget. Og det har jeg gjort, nu er jeg 50 år gammel, så det har jeg gjort i rigtig, rigtig lang tid. Og det betyder jo selvfølgelig, at der kommer nogle rynker og nogle linjer, og dem er jeg egentlig ikke ked af. Men jeg vil gerne have, at de ikke bliver for dybe, fordi det bliver sådan lidt hårdt at se på. Og det synes jeg faktisk, at de her vitaminindsprøjtninger, de gør både, at huden bliver friskere lidt op, det vil sige, at den strammer faktisk lidt op her, hvor før i tiden, hvis man lagde Botox herud, så kunne man godt risikere at lige få de der tunge øjenbryn. Det får jeg ikke mere. Til gengæld, så bliver man faktisk løftet lidt op. Det gør jo ikke noget, når man efterhånden er kommet lidt op i og blevet midaldrende med god samvittighed, så lige blive frisk lidt op der. Det er dejligt. Så jeg har været rigtig glad for vitaminindsprøjtningerne, og i fremtiden tror jeg, at jeg vil have en kombination. Jeg kunne godt tænke mig at få Botoxen her, og så vitaminindsprøjtningerne herop, så jeg får det bedste af begge dele, kan man faktisk sige. Så det var min oplevelse. Jeg håber, at I har en dejlig dag, og at den bare fortsætter. Hej med jer.